Da de kørte tidtagning i går, det er jo sådan, om lørdagen, der har DC-klassen her i 2008 kørt 2 pas af 20 minutter med en lille pause på 5 minutter imellem. Og hurtigste mand, det var kanonspændende i går. Det var, så var den ene forrest, så var den anden forrest. Så var der sgu en, der besluttede sig for, at nu sætter jeg altså lige min tommelfinger på det her. Så kan I se aftrykket, venner. Det var Jan Magnussen. Surprise, surprise, ikke sant? Nå, men han nappede faktisk en pole position, som så var 3/10 bedre end næsten hurtigste mand. Og næsten hurtigste mand, det var ham, en kæmper. Allermest kæmper om mesterskabet ved, nemlig Chevrolet, som Henrik Lundgaard kører i en Chevrolet Lacetti. Og lad os også lige nævne, at Jan Magnussens bil, det er en BMW fra den blåvis Valvoline-teamet lige nu. BMW var der også på Porsche Motorsport, og det var lidt af en overraskelse på 3. pladsen. Han har haft en noget svingende sæson. Den her gang, der kunne der da godt tyde på, at han har fundet noget tempo. Det er Emma O'Brien fra Irland, som burn. Nu kører det, og det er lidt sponsor. Det er udsponsor i hvert fald. Det er burn. Det er rigtig godt. Derovre. Tom Petersen. Men der også har en chance. Absolut har en chance på telesikring. Teamet starter på fra en 4. plads i det første løb. 5. plads, det er bedste mand og mand.